15. Fem, fire, tre, to, en. Værsgo. 100 til højre 5. Og 100 efter kommer venstre 4 lang behind. Og den går i højre 4 lang. Den går højre 4 lang, og efter lang kommer 100 top ned i højre 5. Og 160 efter kommer højre 2. 160 fra nu til højre 2. Ej sker. 140 ned i venstre 2. Venstre 2 her, og 100 til en top fuld, og 200. 200 til en højre 5, der går venstre 4. Højre 5 går venstre 4, og den slutter i højre 4. Efter højre 4 kommer 100 top minus ved skilt. 80 højre 2 plus væk. 80 fra nu, højre 2 plus væk. Så er der 80 til en højre 5 over top fuld. Et top fuld og 100 venstre 2. Venstre 2, 100. Til en top og 60 højre 3 plus. 60 højre 3 plus og 80 til en venstre 3 plus lang. Venstre 3 plus lang, og den slutter i top fuld, hold højre. Top fuld, hold højre og 180. Til en top og 60 højre 3 plus over ny top. Højre 3 plus over ny top, og 80 efter kommer venstre 4 plus, og 200 til en venstre 5 over top, og 100, venstre 3 plus, 100 fra nu, venstre 3 plus, og 100 chikane ind venstre, 100 til en venstre 2 plus efter huset, venstre 2 plus, og 100 til en højre 4. Det er højre 4, du kan se den nu. Den går venstre 4. Og den går højre 4. Og så slutter den med venstre 4 minus ved stenen. Og 60 til en højre 5. Og 160 til top venstre 4 fremme. Top venstre 4 og 80 til højre 4. 80 fra nu til højre 4. Der går venstre 3 plus. Og går højre 3 plus. Og så er der 140. Chikane ind venstre. Kane ind venstre, og den går højre 5 i mål. Yes. 4 sekunder. 36. Ja. Jeg tror, vi skal stoppe her. Det er i orden. Du er chef. You're the boss. Stopper vi her? Ja.